Så har vi igen lidt nye tips og tricks fra Jespers Baghandel Skive. Jeg står her med et stykke miljøvæv, som ligner en murstensvæg. Den har vi smidt på en lille plade her. Og nu vil jeg lige prøve at vise jer, hvordan at man kan få det til at ligne en vandskuret væg. Selvom det ikke er en vandskuret væg. Jeg har sådan en vandskuringsmaling her. Og den lægger man lige et tyndt lag på af. Så kommer der lidt vandskuringsmaling ned i furerne. Og så når vi har malet den her færdig, så laver vi lige en ny video, så I kan se, hvordan det kommer til at tage sig ud. Tak for nu.